Jeg hedder Lone, og jeg er psykolog, og jeg er uddannet parterapeut, og jeg laver parterapi i Livsfabrikken. Jeg hedder Jakob, jeg er psykolog, og jeg arbejder med terapi og coaching af ledere og børneundersøgelser. Jeg er Leif, og jeg er psykiater, og arbejder med psykiatrisk behandling her. Jeg hedder Michelle, og jeg er sekretær her i Livsfabrikken. Og Livsfabrikken er et gammelt bindingsværkshus, der ligger meget centralt inde i centrum af Aarhus. Vi arbejder med psykoterapi, individuelt og i par, arbejder med coaching og undersøgelser af børn og voksne og supervision. Vi kalder os Livsfabrikken, fordi vi arbejder med liv, med udvikling af liv. Vi arbejder ud fra en tanke om, at livet skal have lov til at udfolde sig, uanset hvordan det ser ud. Og når vi også kalder det fabrik, så er det dels fordi, at huset er en gammel tobaksfabrik, men også fordi fabrik, det betyder, at det er et sted, hvor man arbejder. Og det er vigtigt for os at holde fast i, at det at udvikle sig, det er et arbejde. Det er et stykke arbejde, man må lave. Livsfabrikken er et sted for liv og udvikling, vækst og nærvær og sanselighed. Og vi tænker også, at det er vigtigt, at der er rart at være her. Altså, der er altid kaffe og te og frugt i venteværelset. Og her er en rigtig stille, rolig og hyggelig atmosfære. Der er en god stemning her. Det er et fredeligt sted. Det er et dejligt sted, vi har her. Der er roligt her, selvom det er centralt beliggende. I Livsfabrikken der er der stille og roligt og fredeligt. Vi arbejder nænsomt og fokuseret på at udvikle livet.